Det her er igen et skulpturtapet. Det er, jeg har lavet en skulptur, hvor jeg har set en mand ovenfra, modelleret halvdelen af det. Så har jeg set den mand set ovenfra, set nedefra. Og så har jeg taget den skulptur og afbildet den fra siden i det her tapet. Hvis man ikke forstår en brik, er det ikke særlig mærkeligt. Men så er det godt, der hænger en Wilhelm Friede, for den forstår man heller ikke noget af.